Den flyver, Magnus. Frem til Kasper her. Lige inden der vi ser, hvordan champagne bliver poppet her, så synes jeg lige, vi skal tage og kigge på, hvordan forløbet egentlig reelt set ser ud, og ikke bare sputter til enden med det samme. Så lad os se på det. Så er team direkte på vej ned med vores første plakat til Shoes i Kolding. Og det skal nok... Jeg synes stadig ikke, at det skal nok gå godt. Vi er på vej ned til Shoes. Afvikling af det første live show. Det bliver fandme godt. Glæder dig? Jeg er spændt. Er du spændt? Jeg er spændt. Og vi sender nu live fra Shoes i Kolding. Det er sgu da et fedt sted. Det er sgu da et fedt sted. Vi har altså glædet os til i dag, hvor vi har skal... været mega fede. Og jeg har haft det sådan lidt... Det er vel nummer 5, vi skal til. Og jo... Det er det da. Hvad er det, der sker i nummer 5? Der er flash deals. Og der er 3 styk. Der er lidt konfetti over det hele nu. Kun i 5 minutter. Så der skal man nå at skrive nu, ellers så får... Tak 11, og det er 25% sat ned for 800 kroner og ned til 600 kroner. Det er simpelthen høj klasse. Ja tak 11, din størrelse. Skynd dig ned og skriv. Det er... Eddermame flash tilbud igen, Hey! damer og herrer. Og det er ikke hvilken som helst sko, det er sorte Crocs. Altså ikke federe. Hvor meget er det, man sparer på dem? Det er simpelthen hele 39%. 39%, så det er 450 kroner før pris. Og det er som sagt Crocs sko. Det bliver ikke federe. Så jeg vil bare sige... Der er ikke mere for. Tak for, at I har set med derude. Det har været mega fedt. Det har været hyggeligt. Glæder os til at se jer igen. Hej. Så. Skal vi fejre første live show overstået? Så passer det lige på. Den flyver, Magnus. Skide godt.